Spil high five. Yes. Han kan. High five. Skal lige på. Nej, okay. Hallo. Baby. Må jeg ikke få den? Vi skal lige have det her, okay? Nå, som man i. Og den fod er på. Ja. Nå, jeg skal da køre. Ja. Fucking lækker. First try. Jeg vil også. Ja. Skal han har jo lige lært det i dag. Lige før der kunne han jo ikke. Okay. Skal du lave kickflip? Ja, kom så. Kickflip.